satan. Nå, er det jer? Nå, jeg skulle da også lige til at sige noget. Jeg vil simpelthen prøve at se, om jeg kan lære det her tailwhip. Men det tror jeg ikke, jeg kan. Se løbehjul her. Mega fint løbehjul. 100 p. Så lad os lige prøve. Så det, drenge. Er der godt det, der hedder en gammeldags en eller et eller andet? Det der, hvordan man gør et eller andet der omkring, ikke? Ej, jeg ved det ikke. Okay, er I klar? Det kan man jo ikke. Det er ikke muligt. Ej, hvordan gør man det her, mand? Okay, måske det, drenger. Så lige biler 4 kommer snart ud. Hashtag jeg er med i filmen. Så ja, så glæder jeg til den. Jeg er med jo. 100 jeg er. Okay. Først seriøst take. Er klar? Jeg tror seriøst ikke man kan. Jo, men den kan man altså. Jeg tror ikke det er muligt for mig. Okay, jeg kan også style. Waka waka freestyler. Ja, det kan I nok ikke. Men ja, der er mange fisk og tricks, som der tager lang tid at lære. Men hvis I vil have en part 2 af mig, der lærer at lave tailwhip, skriv det i kommentaren. Woo! Fordi altså, vi kan jo alle sammen godt blive enige. Jeg er det Mr. King. Så jeg skriv i kommentaren, hvis jeg har en part 2, hvor det er, jeg laver dobbelt tailwhip. Skal vi have noget dobbelt tailwhip? Vi kommer med noget dobbelt tailwhip næste gang. Håber vi ses, når vi skal lave dobbelt tailwhip.